Et digitalt A-skilt fra Sevisto er en digitalisering af det nuværende A-skilt eller A-buk eller gadeskilt, som vi kender i dag. Det her skilt det fås i 2 størrelser. I en 43-tommer, som jeg står ved siden af her, og så en 55-tommer. Skærmen er mobil, det vil sige, den er på hjul, og den kan klappes sammen, som vi kender det fra et A-skilt. Når du kommer hen til den endelige placering, stiller du skiltet, låser det som den nøgle, der sidder her bagved, og så er den sikret. Skærmen er stormsikret, men skulle det træffe at være ude for, at den vælter, så er fronten her hærdet glas, så skærmen går ikke i stykker. Der er både tilkoblet indgang i form af USB og HDMI, så du har mulighed for at drifte den via en USB-pind eller et HDMI-kabel. Skærmen kan køre Wi-Fi, så har din butik eller afdeling mulighed for at tage Wi-Fi'en udenfor, så kan du køre på det. Men derudover kan du vælge vores Sevisto Player, som der har indbygget GSM-modul, således at du kan drifte skærmen med dine budskaber, uanset hvor du sætter skærmen. Skærmen har 2500 i nits og har integreret lyssensor. Det vil sige, at når solen skinner på, så skruer den op, og når solen går væk, skruer den ned, så den ikke blænder. Men det er en garanti for, at budskabet altid står klart. Hernede i bunden er der højttaler, så hvis du bruger det med et HDMI-kabel, har du mulighed for at få lyd ud igennem. Skærmen er IP65, det vil sige, at den er beregnet til at stå ude. Den skal ikke stå inde, den skal stå ude, og det vil sige, at den kan stå ude 365 dage om året i alt slags vejr og vind. Der er batteri inkluderet i den. Batteritiden med en Sevisto Player er 10 timer. Opladningstiden er 4 timer cirka. Det vil sige, at skærmen kan være i drift, imens din butik har åben. Når du lukker, kan du køre skærmen ind, sætte den til opladning, og den er klar dagen efter.